Undskyld, tag det lige en gang til, jeg så prøver ham her. Tag en gang til. Artist! Ja, det er godt gjort her. Står man og skal synge gramofonplade, og så har jeg lige pådraget mig den allerhæftigste forfølelse. Men jeg skal gøre mit bedste for at gennemføre pladen, så vidt det står i min magt. Artist! Og derfor så opsøgte jeg lægen i formiddags og bad man ville hjælpe mig af med min forkølelse. Og så sagde han et øjeblik, sagde han, så nu skal jeg lige hente journalen. Så sagde jeg vil hellere have hjemmet, hvis det er dem det samme. Så sagde han til mig, så nu skal de lade være med at være morsom. Så sagde det, at lykkes mig flere gange, før jeg skal prøve, om det kan lykkes mig en gang. Og så kæmmede han mig i håret, og så kiggede han mig i halsen, og så tog han vattet ud af ørerne på mig. Og så sagde han, skrev han noget op, så sagde han, nu tager de bare det her ganske roligt. De tager 26 spiseskefulder hver anden time i 4 år, men så er den forkølelse væk på 3 minutter. Nu vil jeg altså håbe, det er lykkes. Jeg skal forsøge at genføre visen alligevel, men skal man gøre det, så skal man mindst være artist. Og det er der ret mange af os, der skal være, hvis vi i øjeblikket skal klare de opgaver, der påviler os. For eksempel Rådhuspladsen, sidste sporvogn, alle folk skal hjem. Der er 80 på bagperronen, og nede på trinet står der 5. Og ovenpå i stangen, der hænger der en kontorist. Han må være artist. Det er sløje tider, det er trange tider for Thalias børn. Skuespilleren ude i provinsen, han må tage en tørn. 11 høj i køge, samme aften skallen som solist. Ja, han må være artist. Villa, bil, privatchauffør, 12 ejendom i byen. Kaviar, champagne, lystjagt og sommerslot på Fyn. 12 millioner i banken, og dog stadig kommunist. Han må være artist. Åbent vindue. Fjerde sal. En herre, ældre, fed, bliver pludselig svimmel, for overbalance, ryger lige på nakken ned. Falk og solen kommer, manden fejler ikke en gnist. Han må være artist. Horsens tugthus, ene celle, dør med dobbeltslå. Vand og brød og gittervinduer, godt med håndjern på. Uskyldig dømt, benådning afslået, stadig humorist. Han vil være artist. Lillemanden med kuffert, grænsen, Padborg og fremmed jord. Forloren skæg, forfalsket pas, fotografiapparat i snor. 5 kikkerter, 12 målebånd og dog godkendt som turist. Han må være artist. Høflig, ærlig, velbegavet, gennemkultiveret. Velopdraget, sandru, dannet, højt civiliseret. Gentleman og alt det der. Og samtidig journalist. Der er kun én forklaring mulig. Artist.